Hej alle jer inde i gæstebogen. Prøv at høre her. Jeg er ude at gå en tur med nogle af mine hunde. Hvis I ser her, så er der Ibi og der er Wendy herovre. Og så er der tre valpe. Og de her valpe, de er 8 uger nu her. Og vi er bare ude at gå en tur. Men det, jeg godt vil fortælle jer herinde i gæstebogen, det er, at I kan følge med på turen her, ikke? Det, jeg godt vil fortælle jer om herinde i gæstebogen, det er, at det, jeg synes, der er rigtig fedt, det I gør, det er, at I opfordrer hinanden til at mødes. Altså ligesom vi gør på en drive-in. Og det vil jeg godt stadigvæk opfordre jer alle sammen til. Altså det her med at mødes og lave de her forskellige øvelser. Fordi, altså de her 6 forskellige øvelser. Men der er lige én ting, at I skal huske. Det er, at jeg kan godt forstå, at der man gerne vil være med og alle de her ting, og det er rigtig, rigtig fedt. Men en af de ting, der er sindssygt vigtige omkring det her, det er altså, at man kan de 6 øvelser uden stimuli. Og når jeg siger de 6 øvelser uden stimuli, så er der også øvelse 5 og øvelse 6. Altså nej-øvelsen og 6-øvelsen, bliv-øvelsen. Ikke? Det er rigtig vigtigt, at I kan det, inden at det er, at I begynder at hjælpe hinanden på en drive-in, altså jeres egen, som jeg synes er rigtig fedt. Det skal I bare gå rigtig, rigtig meget mere af rundt omkring i det ganske danske land. Ikke? Men det, I skal bruge det til i første omgang, det her med at møde hinanden, det er at begynde at arbejde på det her med, hvordan skal man møde en anden hund med stimuli på? Hvordan gør vi det høfligt? Hvordan gør vi alle de her ting? Det er bare det, jeg egentlig godt vil sige til jer. Det er, at jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg synes, det er rigtig fedt, der er så mange tusind mennesker inde i gæstebogen nu her. Jeg synes, det er rigtig fedt. Ibi, kom skat, vi skal videre. Jeg synes, det er rigtig fedt, der er så mange tusind mennesker derinde, og jeg synes, det er rigtig fedt, at I gør det her, og jeg vil gerne opfordre jer til, at I mødes der, hvor I bor. Skriv, hey, jeg bor her. Er der nogen, der du ved, kunne finde på at mødes på lørdag, på søndag, på tirsdag? Hvad ved jeg? Hvordan det nu passer sammen. Men det er bare rigtig, rigtig vigtigt, hvis I skal have succes, og vi vil jo gerne opnå succesen, så nytter det jo altså ikke noget, at det er, at vi er for langt fra hinanden. Forstå på den måde. Hvis man nu lige er spritny og kommer ind og siger, jeg har været her i 3 dage, kan jeg ikke også være med? Nej, det kan du faktisk ikke. Du skal rent faktisk lige blive rigtig god. Og det tager altså lige en 3, 4, 5, 6 uger at blive rigtig dygtig med sin hund omkring de her 6 øvelser, så man bare kan det til hudløshed. Der er nogen der ikke kender vejen, hva'? Kom, dreng. Men det er jo klart, de har ikke gået turen før, og det er faktisk deres første tur, at de er ude på nu her. Den lille Wilma her, skal jeg lige sige derovre. Hende der. Det er hende, kommer I rent faktisk til også at kan følge inde i VIP Akademiet. Hende skal vi i gang med at følge nu. Og filme og lave alle de her ting, hvor det er, vi også laver de 6 øvelser. Hun kan dem heller ikke. Altså, hun kan dem jo ikke, fordi jeg har ikke trænet det. Men det er altså hende her, at I kommer til at kunne følge. Hun følger så mig lige nu, det er jo rigtig dejligt jo. Så det er det. Det vil jeg bare lige sige. Skat. I kan se, vi har jo allerede klikket dem fra de var 4 uger gamle, ikke? Og til nu, altså i 4 måneder, eller 4 uger. Ikke? Men for at opnå succesen med det her med at møde hinanden, og det vil sige, når man opnår succes, så undgår man jo fiaskoerne, og det er jo faktisk det, vi skal gøre. Ikke? Så bliv lige gode til de her 6 øvelser først. Ha' styr på dem. Ikke at I kan dem, men I skal kunne dem godt. Fordi så får I langt større succes med at mødes. Hvordan møder man lige et menneske? Høfligt, du ved. Jeg er glad. Der er et menneske. Hvordan går vi lige hen til det her? Jeg har lavet masser af videoer ind på VIP Akademiet og alle de her ting. Også på, ja, I kan også se det på Facebook, ikke? Men hvordan gør vi det nede i teknikken omkring det her? Der er det bare vigtigt, at det er, at I... kom skal jeg. Ja, det var godt. Sådan det her. De andre løber i forvejen, ikke? Ja, det er godt, det bliver også farskat. Nå, men... jeg synes, det er fedt, I gør det. Jeg vil gerne opfordre jer til endelig at mødes ude i de her forskellige... nu er der 2 hunde her, 2 voksne. Den ene er Wendy, hun er jo ikke helt voksen, hun er valp. Eller ikke valp, hun er unghund. Og så er der Ibi. Og de er jo gået i forvejen, ikke? Men nu går vi lige op og kigger på dem. Så I kan jo følge med. Og så var det egentlig bare det, jeg ville. Kom, skat. Wilma. Ja, det var godt, skat. Ja, det var godt, skat.